Jeg hedder Mette Seiding, jeg er arkitekt, og jeg er partner i arkitektvirksomheden Dahl & Lindhardsen. Og jeg har været projektleder på Den Arktiske Ring, som er Zoologisk Haves nye isbjørneanlæg. Jeg tror allerede fra mine første tanker på projektet, var det i hvert fald en meget stor mulighed, at det skulle være beton. Fordi betonen opfylder en række forskellige krav, som vi har til sådan et projekt som det her, og som bygherre har til sådan et projekt som det her. Dels så ville vi jo gerne give indtryk af et arktisk klima, og det vil sige, at vi skulle have nogle overflader, der var meget glatte, og nogle overflader, der var meget lyse, som ligesom kan give mindelser om, at man går i en gletscherspalte, eller at man har noget is omkring sig. Dels skal vi jo være sikre på, at dyrene bliver på den rigtige side af barrieren, og dels så kommer der cirka 1,5 millioner mennesker igennem sådan et anlæg på et år, og de slider også meget på anlægget. Meningen er, at der skal være mindelser om noget is, at man har en kølig fornemmelse, når man går igennem anlægget, uden at det betyder, at der skal være minusgrader. Og at vi vil gerne have, at det er en naturlig ramme omkring de dyr, man skal opleve. Udover det, så har vi i samarbejde med Zoologisk Haves udstillingsafdeling lavet lamper, der også understøtter tanken om, at man går ned under vandet og går i en spalte, og at der er lys henover, og at vi er under vandspejlet. Det er jo isbjørnen, der er oplevelsen. Det er ikke arkitekturen, der er oplevelsen. Så vores opgave har været at lave en markant, men diskret ramme om den oplevelse, som publikum i virkeligheden kommer efter. Vi har lavet mønstre i nogle af væggene, som danner ligesom sådan nogle lyn med nogle meget glatte overflader. Betonen er nogle steder støbt imod akryl, som simpelthen er sat fast i formene, for at få den her meget spejlblanke overflade. Når man starter i den arktiske ring ved indgangen, så kan man sætte hånden på en væg, og man kan følge væggen hele vejen, til man går ud på den anden side af huset. Der er nogle helt særlige krav til, at alting skal følges ad. Hvis man har et mønster, der skal følges ad, jamen så kan man ikke springe rammen nogen steder, fordi der er hele tiden sammenhæng til en væg, der kom før, en væg, der kom efter. Alt kan ses i sammenhæng. Så derfor så har vi været inde og tegne hele projektet, alle vægopstalterne igennem, så vi har nøjagtigt de samme koder på samtlige vægge på klamshullerne. De sidder simpelthen i et fast mønster hele vejen igennem projektet. Hvorimod de plademønstre, som man også kan se på væggene, dem har vi tegnet i to systemer, nemlig et system, der er udendørs og et system, der er indendørs. På de udendørs vægge, der er pladesamlingerne vandrette. Når man kommer indendørs i anlægget, så følger plademønstrene publikum, så man bliver fulgt op og ned af ramperne, og pladerne hele tiden forholder sig til det gulv, man går på som publikum. Det at ramme de samme linjer på to sider af et støbeskel med en tolerance, der efterfølgende ikke kan ses, det er rigtig flot arbejde. Og det synes jeg, vi har opnået. Især kan man se det på nogle lange stræk med de høje mure, som omgiver anlægget, hvor man simpelthen kan flugte de vandrette linjer i plademønstrene. Altså, betonen er jo en ægte beton, og det er en hvid cement, en standard grus og standard tilslag. Gruset kan være med til at give en farveforskel, som vi for eksempel har gjort det i Flodhestehuset, som også er en standard cement, men med med ikastsand i, som giver sådan en gul og varm farve, hvor i isbjørnanlægget, der har vi for at få den hvide farve brugt hvid cement og standard sand. Jeg tror, man som publikum lægger mærke til, at tingene passer sammen. Og vi som byggefolk kan jo se, at vi har fået det, vi gerne vil have. Beton er et levende materiale, og jeg synes jo, det er en skønhed, at man kan se, at det er levende, og at der er arbejdet med det. Betonens genkomst som in situ materiale, som kvalitetsmateriale, har rigtig god grund, fordi der er rigtig mange muligheder med betonen. Man kan i virkeligheden, altså man kan jo få den overflade, man gerne vil have, og de sammenhænge, man gerne vil have, hvis man bare forbereder sig ordentligt, og hvis man får tænkt udførelsen med langt tidligere i projektet, for at det ikke bare bliver ved med at være tegninger.